Alle gæster er tjekket ind her på vores mansion i Marienlyst. Hvad de ikke ved er, at deres ekskærester snart vil tjekke ind sammen med dem. En efter en vil de chokere vores gæster med deres ankomst. Og til sidst vil vores gæster finde ud af, at de alle sammen har én ting til fælles. Velkommen til X on the Beach. This hit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup. Velkommen, kære gæster. Og hvor er det dejligt at se, at I tjekker godt ind her på vores mansion. I aften vil der være velkomstfest. Og for at I lige kan nære hinanden lidt bedre at kende, så synes jeg lige skal tænke over, hvilke 3 ting I ville tage med, hvis I var ude på en øde ø. 3 ting på en øde ø. Fodbold, bajer og damer. Jeg skal her klare med min fedt med kugaffel. Og så kan man trække. Trække og køre nogle vejen. Jeg har meget læst. Og med tandtråd. Klar med tandtråd. Tandskogter, de skal være rene. For at køre den på Tinder for sig selv. Ja. Ja. Jamen altså, jeg er nødt til at have noget mere information her. Jeg er nødt til at have nogle længdegrader, jeg er nødt til at have nogle breddegrader. Altså, jeg er nødt til at have noget flora og fauna. Hvad er det, vi snakker om det her? Det er jo, der er alt for mange variabler til at lave en algoritme ud for det her. Det holder overhovedet ikke. Prøv, det gider jeg simpelthen ikke det her. Det er lort. Jeg vil jo nok umiddelbart altså vi skal have lommetørklæder med, vi skal have solcreme og aftersun. Min skat kan godt have sådan lidt sart hud. Nu har jeg det. Min chihuahua Mimi, det er helt sikkert mit yndlingsdyr. Så skal vi have fnatcreme med. Det skal ikke være ligesom i 7. klasse. Så skal vi altså have nogle ørepropper. Min lille skat, hun kan godt snorke lidt. Ikke skat? Altså, eller, jeg vil bare gerne have min datter med, ikke? Hun er så dejlig. 3 ting på en ø. Altså min ø. Helt klart min krone, for jeg er jo dronningen her. Og så kunne jeg godt bare leve med bare mig selv, fordi jeg er jo perfekt. Og så helt klart Antoine. Nå, en øde ø. Nå, min helikopter. Jeg er jo ikke dum, vel? Hvor ham der Antoine-fyren der? Og mens vores gæster venter i spænding på den store velkomstfest, vil jeg sende 3 af vores gæster ned på stranden, hvor de skal møde en af deres ekskærester. Det bliver Joy med sin mor, Mia og Shanae. Lad os se, hvad der sker. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Vi deler det også bare alt. Ikke skat? Der er hende der moren der. Så er det hende der datteren der. Jeg husker det tydeligt. Sidste sommer, ikke? I'm too sexy for
Jer to, tak for sidst. Nej der, kom lige med mig. Hasselhoff og Shanae er kommet hjem for date, så nu er der tid til velkomstfest. Vi skal have pool party. Har I set hendes jade? De er konge, mand. Lige. Shorty, it's never too much, keep me doing too much. 10 to 1 of me, I can handle that love. Bottles in my reach, we can all get buzzed. Holla, cause I'm free to whatever, it's no rush. So many boys in here, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then he said, I'm here with my friends. He got to thinking, and that's when he said, where them girls at, girls at? Mens de andre render rundt og spiller Fandango i poolen, så er jeg jo kommet for at vinde og vaske panje. Man kan altså ikke vinde noget. Kan man ikke vinde? Du sidder ikke og siger til mig, at man ikke kan vinde. Altså, hvad handler det her spil så overhovedet om? Så kan man kun få kava og kraftedeme med i seng. Bedre held næste gang, ikke? Hasselhoff, hvor er du? Antoine, tag mit glas. Jamen Rikke, det er helt fjollet. Lønnen er overhovedet ikke så god, som var på Paradise Hotel. Altså, det er bare sådan virkelig... Jeg kan slet ikke... Ja, hvad fanden? Er vi på? Og nu, allerede en ekskæreste er kommet ind og har lavet masser af drama. Og vejrudsigten i dag siger endnu mere drama. Lad os se, hvad der sker, når vi sender Læbelærke, Aarhusfyren og Gamerboy ned på stranden. Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I take you to the candy shop. Så er det bare min ekskæreste. Han er så mega loco. Altså det bedste ved at være her, det er fucking Lærke, hun er, mand. Vi blev slet ikke færdige sidste gang. Og hvis hun ikke har det på samme måde, så slår jeg kraftedeme med hendes tænder ud. Ja, og så bliver jeg jo som den nye gæst valgt til at finde på sådan en fucking leg, vi skal sidde og lave her, og skal vi fandme bare have en af de gode hjemme fra mig. Jeg har fucking fået en opgave, og jeg skulle fucking finde på en leg. Til en leg, vi skal fucking lege sammen nu, mand, og jeg vil bare fucking gerne lege. Jeg har aldrig. Ja. Ej, den leg er jeg bare mega god til. Jeg starter. Så jeg har aldrig været sammen med en fyr før. Hvad kan jeg sige? Altså, hans båd var større end min båd, så... Jamen altså, det tæller jo på statistikken. Alt tæller. Det er fint.
var en lille busfuld tøv. Jeg har sendt alle vores gæster ned på stranden. Her venter der sig en kæmpe overraskelse. Og nu er vores gæster finde ud af den ene ting, de alle sammen har til fælles. Blow my whistle, bitch. Blow my whistle, bitch. Blow my whistle, bitch. Blow my whistle, bitch. Open up, put it in. Let's begin. Blow my whistle, bitch.